Oh, oh, hold that grip. Det jeg vil sige i aften, det kommer til at få store konsekvenser for alle danskere. Coronavirus er en farlig gæst. Elever og studerende på alle uddannelsesinstitutioner sendes hjem nu. Det spreder sig som ringe i vandet, og det går stærkt. Vi hellere skal handle i dag, end at fortryde i morgen. It's corona time. Hey, it's corona time right now. Det er helt vildt. Det er en corona-kø. Der er min spiser. Hvis det her, det er kaotisk, så kan love jer, i morgen ser det meget mere kaotisk. Farlig gæst tager rundt fra land til land, begrænser vores færden. Vi holder afstand, undgår kys og klem. Det er en anden verden. Ja, for farten lurer i den stille vind. Det kræver samfundssind. Vi må alle sammen gøre noget, koste hvad det vil, få det overstået. Så lad os gøre noget, det har vi før formået. Devisen den er klar, kun vi at ændre noget, får vi det overstået. Der er et yndigt land, det stormer brede bøge. Vores gamle Danmark skal bestå, så længe bøen spejler sin top i bølgen blå, sin top i bølgen blå. Hvis vi ikke havde haft fællessang på DR, ser jeg på Netflix, online-kurser i strik, film, tegning med videre, gårdsang i byerne og villakvartererne, samt resten af Danmarks rige kulturliv som samlingspunkt, som lysglimt, som redningsvest i denne svære tid, så tror jeg, at vi havde tabt mange flere danskere undervejs. Hold afstand. Okay. Hold afstand. Hold afstand. Hold afstand. I don't understand, bitch. Så skriver de alle sammen, at de er på ferie. Hvilken ferie? Yeah.
her dømmelse, vi får at stjæle for offentlig ejendom. Det er jo sgu ikke fint. Ej, satan! Hey, så kan en 20-knægt, mand. Hvad fanden måtte man jo? Var det sådan noget her? Det tror jeg ikke, jeg skal det her. Det tror jeg selv ikke, jeg skal. Kæmpe tak til alle de pædagoger, som har omstillet sig til en helt ny hverdag. Pædagoger, lærere, medhjælpere, SFO-personal og alle jer, der møder ind. Det, der sker lige nu, føles jo egentlig helt vildt surrealistisk. Det føles jo som at vågne fra en helt forfærdelig drøm. Jeg mærker, hvordan jeg selv er blevet påvirket af krisen uge efter uge. Og det er tydeligt, at krisen begynder at forme nye holdninger og følelser i mig. Hej Lisa. Jeg synes bare, at I vil fortælle, hvor meget jeg savner jer. Og hvor magtesløs jeg er i den her situation. Totalt isoleret, og jeg glæder mig sådan til, at der igen kommer nogle børnebørn ind af havelågen og råber, hej mormor, vi elsker dig. Gud velsigne jer. Vi ses sammen.